Der er indkaldt til folkemøde i år 2050. Præsident Bonerdorf vil gerne høre folket, hvad de vil have. Ja? Hvem er de? Jeg er et grå panda på kode, og jeg er rød emo. Og hvad for nogle nye love vil I gerne have? Jo, fri hash. Hvem stemmer for? Nødtaget! Og så vil jeg også gerne have gratis tv-kanaler. Hvem stemmer for? Nødtaget! Jo, og så en bedre plejehjem. Nej. Jo. Nej. Jo, jeg er ung og har ingen forældre. Det er nej, jeg er ligeglad med din mor. Min mor skal det godt. Nej. I må lade at blive enige!